så er der kommet pakke fra Helle Hansen. En kæmpe stor en af slagsen. Og vi skal nu se og få åbnet den her kasse, så vi kan finde ud af, hvad der er inde i den. Nu skal jeg først og fremmest lige have en kniv. Okay, der er meget her i. Lad os prøve at pakke den her op. Det er to styks, den er. Jeg stiller lige kassen ned. To styks af Helly Hansen. Det er deres Scout Duffel Bag, det her. En rigtig, rigtig fed taske fra Helly Hansen. Vi skal da næsten lige prøve at åbne den. Her har vi den så. Helly Hansen Scout Duffel Bag. En mega, mega fed taske, som man kan bruge til alt. Du kan jo have det med på din rejse, hvis du er afsted. Især nu ved jeg, med det her duffelbags her, de er rigtig gode, hvis man er på roadtrips. Så er det en fed måde at pakke sine ting i bilen på. Det er nemt at komme til i de her store tasker her. Man kan også bruge den som en sportstask. Kan bruge den til, en hverdagstask også, for den sags skyld, have det med på job og sådan noget. Jeg kunne godt have alt mit elektronikgrej her. Jeg tænker, at mine, de kommer til at blive brugt til konkurrence, sådan at man faktisk kan vinde de her duffelbags her fra Helly Hansen, der Scout Duffelbag. Og det kommer man til at kunne inde på min Instagram, et nyt kapitel, når jeg lige får lagt konkurrencen op. Så hop endelig ind på Instagram, et nyt kapitel, og så følg med derinde. Der kommer der helt sikkert, kan jeg godt sige, noget konkurrence omkring de her tasker. Nå, skal vi kigge videre i kassen, hvad vi har her? Det her, det ville man nok, da man var helt lille, tænkt, bløde pakker. Men Helly Hansen, de har simpelthen sørget for mig. På bedste vis kan jeg godt garantere jer på her. Kan vi lige starte med dem her. Så er der her nogle pakker, nogle strømper fra Helly Hansen. Der er deres almindelige hverdagsstrømper, som jeg har fået her. Dem har jeg virkelig, virkelig savnet. Dem har jeg fået. Ja, der er 6 styks i dem her. Det er nogle rigtig lækre hverdagsstrømper, man kan have på. Og det er altså til alt brug, man kan bruge dem. Det er til arbejde, til at gå herhjemme, til hvis man skal i byen. Det er nogle rigtig, rigtig fine sorte strømper, det her. Som er sindssygt, sindssygt dejlige at have på. Så er der også kommet dem her marinulestrømperne fra Helly Hansen. Det er lidt en anden sag. Det er især nogen, jeg bruger, når jeg er udendørs på mine rejser. Det er rigtig vandrestrømper også det her, fordi marineulden, ulden, nu kan I ikke mærke det, men det gør altså, at fødderne de kan ånde i støvlen, når man er ude og vandre, og det er derfor, at man bruger sådan nogen som dem her. Fordi at når man begynder at svede om sine fødder, så kan sveden komme væk fra fødderne på grund af de her strømper, de her uldstrømper, og det gør, at man bliver holdt tør, og det gør også, at man ikke begynder at fryse. Og det er derfor, at uldstrømper er rigtig, rigtig vigtige. Det kunne faktisk godt være, at jeg skulle lave en video, hvor jeg snakker lidt mere omkring forskellen på bomuld og uld. Men strømper er der her fra Helly Hansen til mig. Lad os løfte op i kassen igen og kigge. Bare lige, at vi tager lige dem her. Er deres markahandsker fra Helly Hansen. Og dem skal vi selvfølgelig lige se. De er her. Markahandsker fra Helly Hansen. Det her, det er altså nogle handsker, som der kan holde til noget. Det her, det er nogle handsker, som kan holde til noget kulde, så man ikke fryser. Og det er jo fantastisk i vintertiden, både herhjemme i Danmark, men også når vi er ude at rejse. Vi er jo nogle gange også ude at rejse, hvor der er koldt hele året rundt. Og der er det altså rigtig rart at have nogle rigtig gode handsker, og de sidste jeg havde, dem mistede jeg nemlig. Så er vi næsten nødt til lige at prøve at tage dem på handskerne, så I kan se, hvor dejlige de er at have på. Det her, det er nogle helt vildt dejlige handsker at have på. Og de er altså nemme at bevæge fingrene i også, trods at de er en smule tykke. Så hvis man for eksempel ligesom mig godt kan lide også at fotografere noget med kameraet og sådan noget, så kan du altså også betjene det, selvom at du har de her handsker på fra Helly Hansen. Jeg skal nok lige skrive navnet på dem nede i bunden af videoen, når vi er færdige. De lækre handsker fra Helly Hansen, som klart bliver en del af det, som jeg har i min vandretask, når jeg er ude og vandre. Jeg skal også kigge videre. Jeg kan røbe så meget, at jeg tror, det er sko, der er i. Det her, det er Helly Hansens Feather Swift sko, og det er altså en virkelig, virkelig lækker sko at bruge. Det er en sko, som kan bruges til både hverdagsbrug. Det er altså også en sko, som kan bruges, når man er ude og hike. Hverdagsbruget kan den, fordi den er rigtig let,
det er ikke en tung sko, det her. Det vil sige, at den er også rigtig dejlig at have på til hverdag, når man er ude og gå. Også bare sådan som på et helt almindeligt arbejdsplads. Der er den sindssygt lækker. Jeg kan lige prøve at tage det her ud af den. Det er også sådan, at selve bunden på skoen er ikke vanvittig hård. Og det vil sige, at når den ikke er vanvittig hård, så er den så sko til sådan en hverdagsbrug, hvor man bare går rundt normalt. Men den er heller ikke så blød, at det bliver til en futsko for eksempel. Så den kan altså også godt holde til, at man går med en taske på ryggen og stadigvæk giver noget stabilitet til ryggen. Så det er altså en rigtig, rigtig god all-around sko, det her. Og så for ikke lige at glemme det, grippet, der er hernede i bunden, det viser altså også, at den her, den kan bruges i glat terræn, den kan bruges i mudder, den kan bruges på våde sten at vandre med. Og generelt, ja, gå offroad med den. Og det er også det, der viser, at det er en rigtig, rigtig god vandresko. Man kan se også selvfølgelig, at den er selvfølgelig ikke vandtæt til sådan en sko her. Den er åndbar, altså der er små lufthuller over det hele til fødderne. Så det er selvfølgelig klart, at man skal nok ikke springe ned i en swimmingpool med den. Men gå igennem vådt græs, det kan den sagtens. Og ja, så ser den også bare sindssygt fed ud, og den vejer intet. Jeg vil ønske, at I kunne prøve at mærke, hvor let den er. Men det er altså virkelig, når man kan mærke, at skoen den er let. Man kan mærke, at bunden her den ikke er lavet af smør, men at den heller ikke er stenhård. Hvis den er stenhård bunden, så vil det mere være en rigtig tung vandrestøvle, hvor man skal have en tung taske på. Det er den ikke. Den er ikke så, den er så hård, at den ikke, men den er heller ikke alt for blød. Den er sådan meget tilpas til både at vandre og hike med endagsture, 3-4 dagsture, men også til hverdagsbrug. Det er virkelig en sko af topkvalitet, det her. Hvis man ved lidt om sko, så kan man mærke det, når man sidder og rører ved den her. Det er en mega fed sko, og den glæder jeg mig så sandelig også til at skal til at have på mine fødder. Fordi hvis jeg ved om noget, så er det vigtigt, at vi har noget godt fodtøj, når vi går rundt. Så er der kommet en kasse mere, vi skal have åbnet. Og her i gemmer der sig. Ja. Her gemmer de sig. Det er en Hedy Hansen Hawk. Hawkstar Pro STHT-støvle, eller undskyld, ikke støvle, sko selvfølgelig. Og det her, det er altså om noget af toppen af poppen inden for vandresko. Og jeg er nødt til lige at få... Her, der snakker vi altså om en sindssygt fed sko også. Den ser ret brutal ud, den her sko her, med det her camouflage-look og det her, der er på. Men det her, det er altså en ultimativ sko til udendørslivet. Det her, det er en sko, som er vandafvisende på et rigtig højt plan. Det vil sige, at den her er jeg lige ved at sige, at du godt lige hurtigt kan løbe igennem en swimmingpool med, uden at få, få våde fødder. Det er en støvle, eller en sko også, som... har et sindssygt godt grip. Det havde den anden også, men det har den her Hawkstar Pro også. Den har et vanvittigt godt grip nedunder. Altså, og det er tykt, det vil sige, det er noget, der kan holde til noget. Det her, det er ikke en sko, der bare bliver slidt op på et par måneder. Her har du sko længe. Sålen, den går rigtig, rigtig langt op. Bunden af skoen i bunden her, den er høj. Og det giver altså en rigtig, rigtig god stabilisation for ryggen. Især hvis man løber også. Det kan være, at man er ude og lave noget trail running. Men det kan også bare være, at man vandrer med en rygsæk på ryggen, eller man har sit barn på ryggen i en taske for eksempel, så har den her bund her altså et vanvittig god effekt, fordi den stabiliserer så meget. Og igen, altså det her, det er også en af de sko, hvor bunden, solen er lidt hård her i, en lille smule hård, men det er altså også fordi, at den skal kunne yde noget, den her sko her. Og så er designet jo bare møgfedt, altså. Og den vejer intet. Igen, den vejer ingenting, den her sko. Jeg ville sådan ønske, at I kunne prøve at holde den og mærke, hvor lidt den vejer. Og det er jo fantastisk. Altså, du kommer ikke til at kunne mærke, at du har den på fødderne. Den her sko, den glæder jeg mig saftsus med os til, at skal til at have på. Det er, jeg kommer til at være godt gående, når jeg har den her på. Det er virkelig, virkelig en enormt fed sko, den her. Tag lige kasserne væk. Så skal vi se, hvad der er her i. Nu. Lad os starte med den her. Det her, det er Hedy Hansens Verbless 2L Ripstop Shell Pants. Og det er altså... det er svært at vise dem lige her. Og jeg skal nok hoppe i dem, så I kan prøve at se dem på. Men det her, det er altså et par vandrebukser i yderst letvægt. De vejer ingenting. Altså, de vejer det samme som et A4-papir næsten. Du kan slet ikke mærke, at du... Det eneste, jeg kan mærke, det er det her, som der sidder på. Det er det tungeste, der er på de her bukser lige nu.
det føles rart, altså det her med, at det ikke er tunge bukser, som sidder og klemmer op ved lårene, eller sidder og strammer ved hofterne, fordi at stoffet, det er lavet af, er for tungt og ikke kan give sig overhovedet. Så er det altså lettere at skynde med sådan nogle af de her bukser her, som er sådan nogle letvægtsnogen, og som også selvfølgelig er vindafvisende, så det vil sige, at når der kommer kold vind ind på dig, jamen så mærker du det ikke, selvom at du faktisk har en rigtig, rigtig let bukse på. Fantastisk at vandre i, og især når man også har lidt udstyr noget på ryggen, som en taske osv., så finder man virkelig ud af, hvor rart det er, at de bukser, man har på, at det er nogen af topkvalitet, og nogen, som også er lavet til det. Og det er de her Workless bukser fra Hedy Hansen lavet til. Lad os kigge i kassen igen. Hvad er den her? Okay, det her, ja, I kan selvfølgelig ikke se det, når at den er i posen. Men lad os få det åbnet. Det er en rigtig, rigtig lækker fleecetrøje, en af slagsen. Det er en boxpile jacket fra Hedy Hansen i sådan en navy blå farve. Ej, den ser lækker ud. Jamen ja, næsten nødt til lige at hoppe i den. Prøv at have på. Den kan man jo bruge til rigtig mange ting. Altså, jeg vil jo både have den med på min vandretur, som et af de yderste lag, hvis der bliver rigtig koldt ind under de andre lag, så kan man, hvis der begynder at fryse, så kan man altså lige tage sådan en fleecing her og smide ud over det hele, fordi den er stor og dejlig nem at bevæge sig i. Og så får man altså varmen. Men også bare til hverdagsbrug. Jeg kunne godt finde på at bruge den her indenfor her, her i vintertiden her, hvor det er lidt koldt udenfor, og man sparer lidt på varmen. Der gør det da heller ikke noget, at man har sådan en trøje her. Og så ser den da bare sindssygt fed ud, altså. Det er jo en mega, mega lækker trøje, den her. Og flis er jo bare dejligt. Det er dejligt at bruge som en jakke, hvis man lige hurtigt skal udenfor, og også sådan til lidt hygge indenfor. Den her, den kommer også til at være en fast del af vores telt, når vi sover i telt. Og jeg ved også allerede nu, at min bedre halvdel, hun kommer til at stjæle den her trøje her fra mig ret ofte. Så det er nok mere også hende, I kommer til at se her den her på, fordi at hun elsker sådan nogle store, varme trøjer her, og bruge dem som beklædning. Så mega, mega lækker fleecetrøje her fra Hedy Hansen. Igen navy blå. Mega lækker farve, frisk. Og som altid, så vejer den heller ikke særlig meget, og det er jo igen Hedy Hansens ting. Altså, det er ikke så tungt, og det er altså ikke fordi, at man er gået ned på kvaliteten af materialer. Det er altså simpelthen bare fordi, at i udviklingen af tøj, der er Hedy Hansen altså lige et par skridt foran rigtig, rigtig mange andre mærker. Men det finder man også ud af, når man prøver at gå i deres tøj. Så sidste pakke op fra kassen. Oh yes, jamen I kan selvfølgelig ikke se, hvad det er herfra, men det kan I, når vi åbner den. Se her. Her er den. En vanvittig lækker jakke. Ej, den har jeg godt nok glædet mig til at få, den her jakke her fra Hedy Hansen. Vi bytter lige rundt. Her har jeg altså den på. Det er altså også en fantastisk jakke, den her. En sindssygt, sindssygt lækker jakke. Og som så meget andet også, den vejer intet. Intet vejer den her jakke her. Og det er altså også en jakke, som man kan bruge som hverdagsjakke. Det er en, man lige hurtigt kan tage på. Og det er også en, man kan bruge, hvis man bare lige hurtigt skal udenfor lidt. Nu skulle jeg til at sige haven, det er man nok ikke, når der er vinter. Hvis man bare lige udenfor over noget, så kan man sagtens lige hoppe i sådan en jakke som den her. Men det er altså også en rigtig, rigtig god jakke at have på, hvis man skal ud og vandre ud og få noget rigtig frisk luft. Fordi at den er letvægt, den er vindafvisende, den er også varm, den her jakke her. Det er ikke fordi, det er bare en windbreaker. Der er noget fyld her i, som selvfølgelig også gør, at man kommer til at holde varmen. Så den åndbar også, det er også rigtig vigtigt. Det er igen rigtig en af de mest fantastiske ting ved Hedy Hansen, at man ikke bare bliver kogt indvendigt igennem deres tøj. Og hvis man har lag på lag på, ligesom jeg faktisk har nu, hvor jeg har en uld inderst, så jeg begynder at svede nu, så vil ulden blive transporteret ud igennem trøjen her, så vil den komme ud i laget udenpå, og så sidst vil den ligge ude ved jakken, og så vil det gøre, at man ikke kommer til at fryse af sit eget sved, når det bliver koldt, og så bliver man holdt varm. Og det er kunsten ved lag på lag, men det kan også være, at jeg en dag skal lave en video, hvor jeg snakker lidt mere om det. Men her er den altså, en sindssygt, sindssygt fed jakke fra Hedy Hansen, som jeg virkelig har ventet på. Og generelt må man sige, at jeg har fået en masse gode ting fra Hedy Hansen nu, sådan at jeg er godt fyldt på til de næste rejser. Nu vil jeg bare slutte af og så sige, at husk at hoppe ind på Instagram med Jyt Kapitel og kig derinde på, når konkurrencen den bliver slået op. Jeg ved ikke helt præcis, hvornår den bliver slået op i forhold til, hvornår den her video bliver
uploadet, men hop ind og følg med, så at I kan nå at være med til at vinde. Så husk at hoppe ind på Instagram Nyt Kapitel og følg med, så at I kan være med til at vinde en af de her sindssygt lækre Scout Duffel Bags fra Hedy Hansen. Der blev udlovet i alt 2 styks af dem, så husk at hoppe ind og følg med. Tak for denne gang. Vi ses.